Hej Jørgen, i den her video skal vi på side 32 kigge lidt på opgave 7, hvor vi skal lave spejlinger, og uden at have et spejl. Og der kigger man lidt på, på tegningen og finder nogle punkter, altså nogle kanter eller nogle hjørner, som man kan tage ned. Man skal lige ind på spejlet fra den ene side, fra punktet man finder, skal man lige ind på spejlet, lige langt ind og lige langt ud. Så hvis der er to felter ind, så skal der også være to felter ud. Så har jeg mit første punkt, eller mit første hjørne. Inden på spejlet, der rører den spejlet. Og så finder jeg lige en streg her. Og sætter den ind. De to punkter rører hinanden op på mit skib, ja, så skal de også røre hinanden i min spejling jo. I en spejling ændrer man ikke på skibets størrelse, men man vender det om, kan man sige. Jeg finder lige to andre punkter, som er stort set med ind til. Og der er to ind til spejlet, to ud fra spejlet. Og jeg kan lige starte med at tegne den streg, da de to punkter jo er forbundet. Med en linje skal de også forbindes med en linje på den anden side. Nu har jeg spejlet skroget her på skibet. Så finder jeg nogle punkter her. Der er tre felter fra sejlets spids der og ned til spejlet. Eller fra sejlets spids og ned til spejlet, og så tegner jeg på samme måde der, hvor sejlet rammer masten. Så det er den linje, jeg vil starte med at tegne her på sejlet. Sådan. Så tror jeg, at jeg vil tage masten. Og masten, den skal jeg lige tælle, hvor høj er. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 felter. Så skal masten også være 7 felter i min spejling. Så det er dernede til. Så finder jeg lige en lige streg. Og den blev vist lige lidt skæv. Vi tegner den lige helt lige på den blå linje. Så fra spidsen og ned til spidsens sejlets ende derude, der er der en linje, så det skal der også være i min spejling. Så mangler jeg lige det lille sejl. Og det lille sejl det starter lige et felt længere op end det andet. Så det skal den også gøre på min spejling. Så går den tre felter ud. Og det skal den også gøre på min spejling. Så jeg laver en streg, der er tre felter. Og derudfra, der går den jo tilbage op til toppen af masten. Så det skal den også gøre på min spejling. Og så er jeg faktisk færdig med at spejle mit skib, uden at jeg havde et spejl at kigge i.